Tenor ne? Plus mid. Hey! Bluetooth! Den skal vi selv se. Da-da-da-da! Hello! Phone connected. Den er min. Connecter med det samme. Hello! My name is Jan. I want to go to Nordkap. Why do you want to go to Nordkap? I have no fucking clue. Do you want to go electric to Nordkap? Yes, I do. Jeg kan høre igen. Åh, for satan, det bit, man. Nu kan jeg høre dig. Ej! Nu redigerer du den der. Skal du hjælpe? Jeg kan ikke komme ud! Så kommer han. Åh! Hvordan gør du det? Du siger welcome back. Nu tager vi lige helt roligt. Du hører mig. Din er connect. Din er connect. Jeg tror, det er god tur. Vi ses på Nordkap. Jeg skal ikke med dig. Vi er nu langt om længe, som menneskehed nået frem til den konklusion, at det ikke længere dur at hive olie op af jorden og bruge den til at brænde af i motorer. Grøn strøm frembragt af vind, sol og vand bliver fremtiden. Fremtiden er fossilfri. Fremtiden er... Ja, okay, men hvad med nutiden? Hvordan kører det egentlig? Og hvor langt kører det? Jeg hedder Jan Gintberg, og sammen med mine gode venner Michael og Jesper vil vi forsøge at gennemføre turen til Nordkap på 3 elmotorcykler. Hvorfor? Ja, fordi jeg personligt altid har drømt om at køre den lange vej helt op til Europas nordligste punkt på motorcykel. Hvorfor? Ja, fordi det ved jeg da ikke, fordi at det er fedt at køre motorcykel. Og fordi der er noget eventyr over at køre ud i det blå. Men på elmotorcykel, så bliver det faktisk en ny måde at opdage verden på grund af pauserne, du bruger på at oplade batterier. Det her lille projekt handler også om at lære. Hvad kan vi lære? Hvad kan hele verden lære om opladning af batterier nu og i den nære fremtid? Jeg besluttede mig for at tage en fotograf med og optage turen. Så her er Martin. Nordkap, here we go. Og velkommen til den her lille serie, Giv mig strøm, om vores 11-dages eltur til Nordkap. Vi kører til Nordkap på elmotorcykel. Og problemet er jo, at de lader jo ret langsomt. Du skal finde et sted, der har det her, der hedder kraftstik. Altså de her runde røde stik, hvor du så sætter den her dims i, vi skal have lavet til dig. Og så når du har sat det i, og der lige er boksen lige er tændt op, så sørger de for, at I kan lave alle tre motorcykler. Men kan den så, vil den så snakke sammen med de tre motorcykler? Altså, er der ikke et problem i det her, han er så? Nej, altså nu skal vi lige have kigget på det og prøve at se på data på motorcyklerne, så vi lige kan præcis kan konfigurere det for dig. Vi skal lige have dig ud og have brainstormet lidt, så vi ved, at det er noget, du kan tage med dig. Okay, fedt. Jamen, så ses vi bare om et par uger eller sådan noget der, så kigger jeg ud. Men inden vi når til alt det med opladning, så skal du lige møde Jesper, min højskoleven og wingman siden 1985. Han er Kawasaki-typen, ligesom jeg selv, og så har vi sammen kørt store, larmende Harley-Davidson benzindrøn flere gange i udlandet. I ved, midalderne mænd, der leger Easy Rider, for at glemme, at deres hår ikke er langt mere, men bare ved at blive gråt. Prøv lige at vende ned. Der er noget galt her. Du har dødemændsknappen slået til. Det må du ikke op til. Michael er min indsigtsfulde Yoda-ven, siden vi spillede revy 92. Han har kørt tværs over USA på en af de Suzuki'er, man kan tæve med en jernstang, uden at de går i stykker. Er det der med at tisse, ikke? Ja. Det skal prøves. Har mange lag. De er begge indforstået med, at det nok er mig, der kommer til at snakke mest på den her tur. Til gengæld har de lovet ikke at ville sige, at benzinmotorcykler er federe en eneste gang. Nej, ved hvad, Alina? Alina er en betjent. Muligvis fordi Michael har spillet politibetjent i mindst 10 danske film. Bare så vi lige er enige. Det er Nordkap, det er ikke Nordpolen. Og så er der lige den obligatoriske wow-følelse af at køre på el første gang. Den ruller! Det er stille, det larmer ikke, men jeg må sige, jeg er vild med det. Det er strøm, Jesper. Jesper, det er strøm. Kan du mærke det? Og så er det bare for sejlet gradet til Oslo, hvor vores tur mod det højeste nord officielt starter. Ja, nu siger jeg officielt, men det er fordi, at for mig, der er det her en ekspedition. Ligesom Scott og Amundsen og de der strikkechicks på DR2 eller Jim og Gita. Det er et fossilfrit eksperiment. Det er jo ikke en druktur, det her. Jeg har en quiz. Okay. Fordi jeg har været barn,
og hente de tre første norske øl. Og så skal jeg bare lige høre, hvad tror I, de koster? Nå, jeg for helvede. Den koster... Tre øl. 80 kroner. Jeg vil sige 75. 105 norske kroner. Så sagde jeg, var det for tre? Nej. 315 norske kroner for de tre øl her. Velkommen til Norge. Ja, tak. Velkommen tak. Til Oslo. Dejligt at se jer. Det bliver dyrt. Det bliver fucking dyrt. Til gengæld kører vi på el. Ja. Hele vejen. Prøv at høre, dreng. Vi skal køre de cirka 2500 km langs den kringlede og efter sigende bjergtagende norske vestkyst. Og ja, der er selvfølgelig andre, der har kørt til Nordkap på el. Men vi er tre, der kommer og skal lade samtidig. Og så skal vi hjem igen, inden nogen savner os. Og det tal er præcis 11 dage. Det er som at være Paris Hilton, det her. Jeg ved ikke, hvordan du forestiller dig Paris Hilton's liv. Nej, det er hver eneste dag. Der står Paris Hilton. Eneste dag i motorcykeltøj. Op. Siler på. Hele det der lort. Åh, min gule vest, den skal vi også prøve. Rigtig god. Så er det meget fun. Det er perfekt. I det hele taget kan det der med at køre motorcykel godt være lidt et udstyrstykke. Man kan være helt svedig, inden man overhovedet er kommet i gang. Men så er det også ligesom at sætte en pony på græs. Ja, Jan. Så er vi i gang. Lidt varm, ikke? Hvor fanden kommer vi ud her? Den vej. Over. Shut up! Kan du også sige noget sjovt? Er I friske? Jeg føler mig som Tom Cruise. Vi er Tom Cruise. Ikke et eneste dråbe benzin eller diesel, vi har brugt på denne tur. Og det er selvfølgelig løgn. Vi har ligesom en følgebil med til fotografen og udstyret, og den er en hybridbil, men det kommer vi til. Men hvis nu den strøm, vi tre brugte, var lavet på vind, vand og sol, så var det ikke helt løgn. Det, der sker, det er, at Michael han har insisteret på at få en gul vest på af safety reasons. Det, der er det gode, det er så, at han også utrolig meget ligner en betjent. Og det kan jeg godt lige ja, på startdato lige at få folk til lige at sænke farten lidt. Og hvad er det så, det der med at køre motorcykel? Er det ikke bare en skide ugemytlig og halvfarlig gammelmandssport? Jo, og hvad så? Så tag bussen, hvis du partout skal være så negativ. Det her handler om at være sammen, om følelsen af frihed. Friheden til at nørde tekniske ting ind til 12-årige barn, sikkert kunne have forklaret en på den halve tid. Og så hele på den 79. Og der er 71 derhen. Måske når vi ikke har vores første ladepunkt. Åh, Gud. Hvis vi kører over 90 km i timen, så når vi det ikke. Det, der sker nu, det er, at vi bliver simpelthen nødt til at køre max 80. Tap the center button twice. Skal jeg scanne? Hvordan var det, jeg scannede din? Vi kører ingen steder, før vi kan snakke sammen hele vejen. Det talende samfund. Vi skal kunne nævle hele tiden til Nordkamp. Og ja, vi ved godt, at Ewan McGregor og ham den anden har kørt gennem Sydamerika på elektriske Harley'er. Men hallo, de var kun to, og det var på et helt, helt andet budget. Her på dag 1 rammer vi første ladepunkt på en af de smukke norske. Ja, okay, det er bag en IKEA, men nu prøver vi lige at se, om vi overhovedet kan få en snak op og køre, mens vi, mest af hensyn til dronebillederne, lægger os casual på rygskjoldet midt på P-pladsen. Nå, drenge. Er I klar? Det var fandme spændende. Det er vores første... Hey, I kan godt lige vise lidt interesse her. Den charger! Nej, du gør den nej. Den lader ikke. Du lader den. Første ladning på vej til Nordkap. Og det virker. Ej, hvor er det spændende, Jan. Vi er det ikke fedt? Jo. Vi kan jo høre det nu. Ej, kæft hvor det godt. Det vi lærte her, det var jo, at vi kan simpelthen ikke køre for hurtigt. Vi kan ikke ligge og rulle med 100 km i timen. Nej. Og man har bare lyst til at give den gas. Ja, man har super meget lyst til at give den gas derude. Det er jo det her, der er livet med motorcyklisme. Det er jo det der, man bare smider sig.
på rygskjoldet. Det er stedet at smide sig på skjoldet. Der er jo et rygskjold, ikke? Ingen skulle blive sovet i telt og have bål om natten. Det er jo det, vi skulle. Det her, det er jo luksusudgaven, ikke? At vi kommer til et hotel og sådan noget der. Hvorfor er der så få af dem, der kører herop, der hilser? Jeg hilser på alle. Jeg tror, vi gør det forkert. Hvad for noget? De gør det da helt rigtigt. De hilser. Jeg er med mange, der ikke hilser. Jamen, det er fordi... Ja, jeg tror, de kigger på os, og så siger de det der. Nå, så ser de, at du er gul vest. Han er gul vest. Ja, ja. Men jeg tror bare, vi skal lære at gøre det rigtigt, det der med lige at... Nå, bare lige vippe med fingeren der. Ja, du skal ikke gøre sådan der. Så jeg har lyst til at slippe tyret, og så bare vink til alle. Jeg går i slinger, hver gang jeg gør det. Jeg tror, det er det. Racecykel, det gør man da også, jo. Racecykel? Ja. Jamen, det gør man ikke i København, nemlig. Det gør man i provinsen. Der gør man lige den der med sommerfingeren. Eller med til farvel. Andre cyklister? Ja. Er det rigtigt? Men kun racercykler. Ja. Altså racercykler, ja. Lige en køreskole. vi er en køreskole. Det ligner en fucking køreskole. Ja, ingen gider hilse på en køreskole. Ingen gider hilse. Jeg tror faktisk, du har. Jeg tror, det er en gul vest. Ingen gider hilse på en gul vest. Ja, okay, det var måske ikke samtalens første mosebog, men mindre kan også gøre det. Nu er vi i gang med projektet til en Nordkap på Strøm med gratis tid til vennelivets lange samtaler. I Norge, start ladestationen, Hundervägen 33, det er det her. A og B. Ja. B og A. Det står A og A. Kan du godt mærke, at jeg er sådan en lille smule træt af hele det der med at downloade apps, ikke? Fordi det har jeg gjort i 3 år som elbilist, så man er simpelthen lidt herop. Så vil man bare gerne have der en brik, der virker til hele lortet. Jamen, Kim, hvad det er der også? Så kom herop. Så skal jeg kraftedme vise dig. Du har ikke lagt betalingskort og kan ikke lade dig. Ladestationen over det. I tester os. I tester vores psyke. Vil ni eksplodere i et vanvittigt raseri, eller får vi bruge jeres fine grønne strøm? Okay. Fejl på stationen. Ni tester mig i Norge! Jeg vil ikke trætte dig med den fuldstændig bengnævende træthed, jeg har opbygget gennem 3 år som elbilist over et lademarked, hvor en masse udbydere og strøm kæmper om at vinde det her nye uregulerede marked. Så for lige at høre nogle fagfolk sige det, var jeg for noget tid siden på elektrisk messe i København. Se nu her, det er fremtiden, ikke? Shit! Nej! Rettet! Nej, hvor er det cool! Nej, hvor er det godt, det her. Nej, hvor er det fedt. Det skal I prøve. Hæft, det er godt, det her, det er. Jeg skal have 4 af dem her. Jeg stjæler den og kører med den. Hvem skulle have troet, at den gode gamle ællert, den ville være flyvende, hva? Hvor langt kan den flyve? Kan flyve 35 minutter. Ja. På ren el. Den er jo ikke lovlig nogen steder i verden. Og derfor er der heller ikke nogen... Det er ligesom, om du sælger kokain. Der er clever derovre. Jeg skal lige over og spørge dem om, hvornår fanden man kan lade ordentligt. Hvornår tror du, at det er ligegyldigt, hvad for en ladestander man kommer hen til? Så kan man lade på alle ladestander med en brik. Eller en app. The one brick to... The one to overrule them all. Ja, lige præcis. Det ved jeg simpelthen ikke, om det kommer i spil. Er det i virkeligheden et konkurrencemarked, hvor det bare handler om, at nogen skal udkonkurrere nogle andre? Det er et meget rødt marked, det kan jeg godt... Hvad kalder du det, undskyld? Et meget rødt marked. Rødt marked? Ja. Det skal du lige... Hvad er det? Er det, når man er i konkurrence? Det er det. Det er et blodrødt marked. Blodrødt marked? Kampen er i gang, ja. Det er det, man siger. Okay. Ja. 15 år. Hvor er vi henne da? Om 15 år, så lader du i hvert fald uden brug af
apps og brækker og alt det her. Gudskelov. Altså, man gider jo ikke, at man har 10-5 forskellige apps og 5 forskellige brækker og sådan noget. Sådan en kort bingo, du har. Præcis. Ja. Man vil jo bare gerne betale og så kunne lade, uanset hvor det er. Ja. Det kan jeg godt forstå. Er der mere at sige til det? Er der mere at sige til det? Vil du give mig ret i, at det godt kan virke sådan lidt stadigvæk, som om vi er i starten af noget, der bliver mere brugervenligt? Ja, jeg vil sige, at man er i en spæde start, og det er Vilde Vesten stadigvæk. Men det er jo der, hvor vi prøver så stille og roligt at få det ind i en... Er det det? Men siger man det ærligt i branchen, at det er lidt det Vilde Vesten lige endnu? Indtil at der kommer en sheriff og ligesom siger... Ligesom dengang, man blev enige om, at mobiltelefoni... Og jeg læser lige op fra skærmen. Uigennemskueligt marked for mange nye elbilister. Det er ikke unormalt med over 20 opladede apps. Markedet er stadig umodent. Så behøver vi ikke at høre mere. Har I kraft nogen steder? Ja, har du kraft? Vi skal alle sammen til at køre fossilfrit. Aldrig. Jamen, Helle, du så der. Sig det til kameraet og dine børnebørn. Jeg har ikke lige regnet med, at der var så meget sne. Hvad filmer vi? filmer vi egentlig nu, eller hvad gør vi? Hej Martin, vi når det ikke. Vi når det ikke? Vi når det ikke. Jesper har lige fået krampe, så vi skal lige tage vare på, at der ikke sker et eller andet. Det kan bare prøve at køre ned. Jo, men jeg vil fandme ikke, kan du køre galt? Nej, så stopper jeg. Jeg kan starte med at køre.